I played a duo cash cup with one of my longtime friends, but of course, as always, I had to start late. I hit him up and was like, yo, there's a duo cash cup right now, you wanna play? And even though we got a bad first game and decided to just die so we could get into another, we did so much better than we've ever expected. Bro, long gone.
Nej, han er over mod dig. 40 cracket. Stop, hvorfor er det, de er løber, bro? Like, som om det skulle gøre en fucking forskel. Cracker ham, ja. Død. Jeg går op på togstationen og får en lidt high. Og der er nogen. Ja. Jeg tror, det er en... Det er 2.000, eller? Og de er fucking nede med. Oh, jeg er her på mig. Jeg er død. Oh my god. Cracker nej, oh my god. Jeg er lige giv din box, box til dig. Ja. Hør. Med. Et cracker. Shoot den vid. Ja. Oh. Edit, godt. Oh nej. Oh nej. De der for... Jeg har 85 på den ene. Jeg har 85 på den anden. Cracker ham. Jeg misser. Jeg er i boksen på den anden. 100. Jeg misser. Altid. Der er folk ude i zonen. Der er 10. Interessant Fortnite plan. 21. 15. 2. 11. 11. Jeg er 60 hvid. Cracker den anden. Nice, et nice. Han er en gild. Gild den ene. 8 hvid. 15. Nice, bro. Watch this video for solos. Thanks for watching and use contraction.